Det er rigtig akavet at stå og filme sig selv. Det havde jeg ikke regnet med. Nå, men altså, det er mig igen. Ligesom altid på min kanal, fordi jeg... Yeah. Men jeg har fået et nyt kamera, og det er jo fedt. Og det er det rigtige kamera nu. Og det er ikke bare alt det der... noget der. Altså, faktisk lige se... Nej, det skal jeg ikke. Ikke nu. Ikke nu. Men altså, nu kigger jeg ind i en væg. Med mit kamera. Og den sådan helt skrå. Det var dumt. Hej Kalle! Hvad så? Hej. Er du død? Hvorfor ser du så død ud? Hvad så? Hej. Hvorfor er I så kedelige? Vi ses. Så går vi. Og jeg lukker min katte inde. Her er der rigtig meget rod, fordi jeg lige har opført to videoer, så det er fantastisk. Og der er min nye dejlige telefon. Så mange er klokken. Er den så mange? What? Jeg kan ikke finde ud af vlog. Det gør jeg grunden til. Jeg laver gaming-videoer. Og det er også meget sjovt at se en anden de der vloggere der. Altså ikke mine videoer sjovt at se, men gaming-videoer sjovt at se en vlogger. Nogle gange. Nogle gange. Der er et par enkelte vloggere, der er okay. Men jeg kan ikke komme i tanke om nogen lige nu. Hej. Hvad så? Men ved du hvad? Tit når folk vlogger, så laver de en roomtour. Eller house-tour. Så det gør vi lige nu. Okay, så her har vi køkkenet. Og det har I set, så det gider vi ikke at se. Og så er gangen. Og her i gangen, der har vi det mest uhyggelige nogensinde. Prøv at se på det. Se på det. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er rigtig skræmmende. Så her har vi... der har vi et værelse. Hvor der ikke er noget plads til at filme, så vi går ud. Så her har vi stuen, hvor der er... cola. Så har vi en hule, som katten ikke gider at bruge. Det er jo fedt. Så har vi en kat. Så har vi et fjernsyn. Som alle andre stuer. Og så har vi endnu en stue. Og så har vi rød. Og vi har... ja, en mærkelig lampe. Og så har vi ingenting. Og så har vi tøj og... rød. Og nu kommer vi til det... mest forfærdeligt kedelige. Og det er mit værelse. Eller vi har et fjernsyn her. Og rød, og rød, og rød, og rød, og rød. Så har vi en lille plakat her. Og så har vi en lidt større plakat her. Og så har vi en... hylde, hvor jeg har en mulig mærkelig ting, nogle Minecraft ting. Den der, og nogle dukker. Ja. Så har vi så en hylde her, med My Little Pony plushies. Og der er jo selvfølgelig noget, jeg har glemt. Og det er hende her. Hun skal med ind. Men først, når den her bliver klippet af. Hvorfor skal de være på? Jeg forstår det. Let's go. Så har vi endnu en hylde med mere My Little Pony, hvor vi har de her mega grimme figurer. Og den der... det der misfoster, og mega nice figurer. Og så er der mit liv. Og så har vi min seng her. Og så har vi Claus. Som jo er et smukt individ. Så har vi et puslespil, som tog 5 år at bygge. Jeg er engang færdig, det var dejligt jo. Ja, hun ignorerer mig bare. Jeg tror, vi har besluttet. Det vi gør. Lige det vi gør. Det vi gør. Det vi gør. Mens vi hører lyden af Luna, der æder. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Men det er smukt. Og vi ses i næste video. Tak så. Hej. Hej.